KFC-net det er et erhvervs- og forretningsnetværk under fodboldklubben Kolding FC, hvor erhvervsvirksomheder i Kolding mødes til møder hver 14. dag med det for øje at simpelthen få forretning på bundlinjen. Ganske simpelt. Jamen, det er egentlig en bred vifte af virksomheder. Det er sådan, at der er brancheinklusivitet, så det vil sige, at diversiteten i selve netværket den er stor. Så vi er i dag cirka de her 20-25 virksomheder fra vidt forskellige brancher. Jamen, det foregår sådan, at vi mødes hver 14. dag, som sagt, til morgenmøder, hvor vi starter med lidt morgenmad og lidt socialt netværk. Og så går vi egentlig på hardcore halvanden time, og på det halvanden time, der kommer vi hver gang med nogle varierede agendaer, og det kan være så nye samarbejdsøvelser og netværksøvelser, som har til formål at sørge for, at medlemmerne for det første lærer at kende hinanden, at de får en god kemi, og de har en stor tillid til hinanden. Fordi formålet er nemlig, at vi kommer til at arbejde med hinandens gode kontakter. Jamen altså, BDO er med i KFC-netværk, fordi vi hele tiden har behov for at skabe et nyt netværk og møde nye mennesker, få nye kunder i butikken og udnytte det netværk, som vi kan møde hernede. Vi synes faktisk, det er rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det er nogle super rare mennesker at være sammen med, og når vi lærer hinanden lidt at kende, i hvert fald efter første sæson, så synes jeg faktisk, at der bliver mere og mere forretning for os alle sammen. Jamen, jeg er med i KFC-netværk, fordi det giver mig en mulighed for at få kontakt til en masse spændende virksomheder, der kan hjælpe min forretning. Jeg er fotograf, professionel fotograf inden for erhverv og portrætfotografering. Jeg har 18 års erfaring inden for området. Jeg har været med i netværket lige siden det startede op, og det vil sige, det må være cirka 2 år siden. Jeg kan sagtens anbefale andre virksomheder med at være med i netværket, fordi det giver altså et boost i ens hverdag, når man lærer at netværke. Hvis man ikke har prøvet netværket, så går det lige lidt tid. Det gjorde det i hvert fald for mig. Men når man er med, så giver det rigtig meget. Altså, netværk foregår på den måde, at vi alle sammen har nogle kontakter med i bagagen. Det vil sige, at man har hver enkelt netværker 20-25 gode kontakter. Så vil sådan en 25 virksomheder, som sidder i et netværk, som der faktisk have kontaktmuligheder på ca. 500 virksomheder. Og det er det, der gør netværket stærkt. Man skal ikke som sådan se på hver enkelt virksomhed, hvad man kan bruge dem til. Tværtimod, så er det de kontakter, de har med i bagagen, der er meget interessant. Man kan godt som udefrakommende virksomhed, det vil sige en virksomhed, som ikke er sponsor i Kolding FC, deltage i netværket. Vi har åbnet op således, at det er for alle virksomheder i Kolding, og faktisk også for uden for Kolding Kommune, hvis det skulle være. Alle virksomheder er velkommen. For det første så har det hjulpet min forretning at være med i KFC-netværk. Og det vil sige, at jeg har fået nogle nye kunder, og jeg har fået nogle nye relationer. Men det jeg så også har fundet ud af, at det hjælper, det er, at jeg er blevet bedre til at hjælpe mine netværkskollegaer også til at lave forretning. Og det giver også mig en tilfredsstillelse i sig selv. Ja, vi har prøvet nogle gange hernede i nogle erhvervsklubber, det her, for det var ikke kørt. Det har ikke kørt ret godt. Så det var ligesom den sidste chance, jeg ville give det her netværk. Men efter det her sponsornetværk faktisk kører det meget professionelt, og der er en stor mødeprocent, så synes jeg, at vi alle sammen har fået meget ud af det. Jeg har fået nogle nye kunder hernede og fået nye kontakter. Og for alt i verden, så har vi BDO er blevet mere kendt blandt hele netværket her, og de mennesker, man nu lærer at kende, nu selvom man ikke får dem som kunder, så er kendskabet der, og vores kendskabsgrad er blevet øget, og jeg tror, vi på sigt får endnu mere ud af det. Man kommer i kontakt med KFC-netværket enten ved at kontakte mig, men man kan også kontakte Kolding FC på kontoret og så tage fat i Ulrik, som er sponsoransvarlig for fodboldklubben.